Så tester vi en Survivor fra Superior Firex. Der er 16 skud med 20 mm rør, og der er 120 gram krudt i. Tester vi en explosion fra Superior Firex. Der er 270 gram krudt i, og der er 36 skud i 20 mm rør. Tester vi Equalizer fra Superior Firex. Der er 49 skud i 20 mm, og der er 368,5 gram krudt i. Tester vi et Glamorous batteri fra Superior Firex. Der er 16 skud i 25 mm rør, og der er 200 gram krudt i. Tester vi et Adorable batteri fra Superior Firex. Der er 25 skud i, og i 25 mm rør, og der er 300 gram krudt i. Tester vi et Attractive batteri fra Superior Firex. Der er 432 gram krudt i, og der er 36 skud i 25 mm rør. Tester vi et Titus batteri fra Harald Nyborg. Der er 28 skud i 30 mm rør, og der er 543,2 gram krudt i. Tester vi et Great Strobe batteri fra Superior Firex. Der er 490 gram krudt i,
der er 49 skud i 25 mm rør. Tester vi et Operan batteri fra Harald Nyborg. Der er 104 skud i 23 mm rør. Og der er 998,4 gram. Så det er jo næsten max loaden. Så tester vi et Superior batteri, Elite hedder det, compound batteri, 100 skud 30 mm, og der er 1900 gram krudt i. Så sådan her.